Kom. Det tror jeg, kommer. Jeg tror på det. Det er det ikke. Sig noget mere. Sig noget mere? Ja, hvad skal vi sige? Vi er selvfølgelig glade stolte her. Ja. På byens skæveste. Altså, Ja, hvis det så bare virkede det her lov. Og hvis det så bare virkede, blev der sagt. Men altså, for fanden altså. Det er næsten ligesom Christiania Banko. Man skulle tro, det var Christiania. Nu stopper du. Hallo. Altså, ikke? Det er godt nok byens skæveste, men så skæve behøver vi heller ikke. Ja, men det internettet, det ved ikke så meget. Ja, jeg ved ikke, hvad det er for noget. Jeg havde den klar, mand. Og så... Vi var sådan set klar. Så smid hendes skive på, mand. Så vi finder lige noget andet musik med. Ja, så må vi spille noget. Vi venter. Nummer 3. Ja, vi spiller nummer 3. Det kan jeg godt lide. Så... Det er også teknikken, den er også lidt langsom her. Fordi det er noget med, at vi skal bruge noget respons. Og nu er den klar. Ja, det er det. Ikke direkte live. But it's getting better, 'cause you are my cure remedy. Getting tired of being alone, always on my own. I want you back home. And now that you're back home, I ain't back on the road. Now that's the way things always seem to go. Så har jeg med mig i studiet, har jeg min gode ven, Ola G, som jo jeg faktisk lidt kan takke for, at hun har været her i studiet for lang tid siden, sammen med X-Factor Frederik. Er det rigtigt, G? Jo, helt sikkert. Kan du huske, hvornår det var? Var det ikke en gang her i sommer eller noget? Var det i sommer, eller var det sidste sommer? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Anyway, det var i sommer. Jeg ved i hvert fald, at det var varmt, og jeg ved i hvert fald, at vi havde lavet en aftale med Frederik om, at ham og Salona skulle komme op i studiet i torsdagskolen. Og det var det også, og vi havde med i en halv times tid, så vidt jeg husker her, live i studiet i torsdagskolen. En varm sommerdag. Ja, deromkring. Ja, og vi fik jo rigtig mange gode tilbagemeldinger. Det gjorde vi nemlig. Din telefon, den bippede jo ind beskeder fra alle dine venner og noget, som siger, der var mange, der sagde, det var bare god musik. Det synger der, og det var bare god musik, og ja, det var også god musik, og hun synger jo pisse godt. Allerede dengang fik hun, synes jeg, lidt nakkehår til at rejse sig. Og ja, nu er hun jo blevet det ældre, og hun er altså blevet opdaget, kan man sige, og vel på vej til at blive Danmarks nye stjernefrø. Men faktisk jeg har med mig i studiet Ola G, som skal fortælle, hvordan var det nu, når vi fandt frem til en der, så du ikke huske det?
Jamen, det startede med, at jeg sad derhjemme og sådan kedede mig lidt, og så tænkte jeg, hvad fanden gør jeg? Jeg kører sgu lige en tur ind på Strøget der. Men så da jeg endelig kommer derind, så lige pludselig hører jeg sådan noget rigtig hyggeligt musik. Sådan noget af det, som farmor lige har spillet. Og så tænkte jeg, det der skal jeg sgu da lige overvære en gang. Og så jeg stod der til koncerten var færdig, og så da de stoppede, så gik jeg over til dem og sagde, ej, må jeg ikke have lov til at give jer hånden, fordi I har virkelig givet mig en kæmpe oplevelse, og tak skal du have, og det ene og det andet, og hvornår kommer jeg til at stå herinde igen? Jamen det gør vi i morgen, jamen så ses vi der, mand. Og det endte sgu med, at jeg stort set fik tilbragt hele sommeren inde på Strøget sammen med Frederik Syner. Så ja, det var sådan set den måde, jeg lærte de to unge, rigtig søde, rare mennesker at kende på. Ja. Og ja, vi kan jo så prale af at være faktisk den første radiostation i Danmark, der har været med til at, ja, hvad skal man sige, det har vi prøvet før, med Markus Korridorer og Rasmus Nør, og ja, der har været flere, der har været undervejs her, da der slet ikke var nogen, der vidste, hvem de var. Nu er der altså nogen, der ved, hvem hun er, og jeg synes, vi skal høre en sang mere. Hun er blevet opdaget, og vi krydser jo fingre, for hun var langt til det internationale Grand Prix, selvom det lige er en Grand Prix. Ja. Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. Så gør noget. Mand. Så gør noget. Sig noget. Er vi på? Sig noget. Er vi på? Eller, ja, det er nettet. Jeg tror, det er nettet. Det virker ikke. Det virker ikke. Det virker ikke. Nettet. Kan du ikke komme på det? Jo, men Jacks, det virker ikke. Ja, vi tager bare en anden. Vi tager bare en anden. Det er det. You act alone. You wonder where to go. You gaze into the distance, only to find your future's absent. You still believe you'll find a way out. Yeah, you know there is a way. If you only bend down and pray. At the end of the day, things remain the same. Oh, bad dream, nothing's the way it seems. The wind blows you away, it takes you to a place where you can close your eyes and dream of paradise, where your troubles disappear. Oh, bad dream, nothing's the way it seems. No, yeah, nothing's the way it seems. Friend at the whispering crowd, you're still straddled proud. They don't know how it feels, and they show no sympathy. They watch with distant eyes while they consume all their lives. They see you on a screen, entertained by your misery. And they pretend to care,
tror på dig, mand. Du kan gøre det, mand. Oh, my dream. Allerede nu er vi kæmpe stolte af dig, mand. Og jeg glæder mig sindssygt til vi får dig op på radioen. Og jeg ved godt, du er spændt hårdt op for tiden, så... Men du har jo lovet mig, at du selvfølgelig også skal have fat i mig, når du får plads og tid. Så... Men vi glæder os som små børn indtil den dag, det kommer. I miss you, buddy. Håber snart, vi finder ud af et eller andet. Så, men jeg slår måske på tråden, eller også skal du gøre det. Så. Ja. Jeg skal lige jeg tror, den er der nu. Soluna, som mig, som altså skal deltage i det internationale Melodi Grand Prix. Vi ønsker hende stor tillykke herfra, og det gjorde vi allerede forleden. Og så må vi se, om vi kan få hende op i studiet igen til et lille interview, inden hun tager ud i den store verden og forsvarer de danske farver. Og det er jo super hit. Når du henter den op. Okay. Halla. Vi skal jo have snakket lidt om Soluna, og ja, det er jo det, vi har gang i lige nu. Fordi at vi er pæve stolte, altså, og lagde vejen her forbi for så længe siden, og så, ja. Hun kommer jo også igen. Nu kommer hun lige pludselig igen, og hun har nemlig allerede skrevet tilbage til min gode ven G. Er det rigtigt? Ja, helt sikkert, mand. Og jeg er faktisk en lille... Jeg er en lille smule stolt, fordi jeg mener, det var sådan set allerede 2 dage efter, at jeg skrev til hende, at hun besvarede mine besked på Facebook, og det er et eller andet sted i min verden, så tror jeg lidt er blevet forfordelt i forhold så hvad hedder det? Ja. Det i forhold til nogle andre mails eller beskeder på Facebook. Det er revet i, faktisk. Ja, så et eller andet sted, men det er selvfølgelig også, det er også fedt for radioen, du ved, at vi allerede på nuværende tidspunkt har fået en aftale. Godt nok har vi ikke datoen, men hun har jo lovet, at hun kommer op, så... Ja, og vi har jo som sagt prøvet det før. Rasmus Nør var her engang med en guitar, der ikke var en kæft og vidste, hvem Rasmus Nør var. Hvem er det? Ja, hvem er det, er man der siger, men vi havde også i sin tid i 1995 besøgt Markens Korridor, så kom med et lille kassettebånd og havde en stor drøm om at spille på musikloven, og ja, få år efter stod vi på Orange på Roskilde, så ja, vi er pæve stolte her på byens skillestol om, og vi føler lidt, at vi er med til at udklæbe de der Kom sammen, og nu kommer der måske en sang, som... ja, det er det, vi har ventet på. Hvis ikke nettet er blevet med igen. Det. DJ Ulle er klar. DJ Ulle er klar. Vi prøver igen her med Shadow Bear.